God aften og velkommen til Historisk Revy anno 2011. Som bærer titlen Bøs Sorte Kutter. Som formand for baren har jeg fået lov til at få den kæmpe store ære at skal præsentere årets revy. Som jo bærer navnet Bøs Sorte Kutter. Og jeg tror, vi alle sammen er lidt, okay, jeg er i hvert fald, spændt på, hvad kutter betyder. I hvert fald i den her sammenhæng. Nå. Jeg vil give ordet videre til Historisk Revy anno 2011. Bøs Sorte Kutter.